Hej. Jeg vil lige fortælle dig kort om, hvad du skal kigge efter, når du vælger vandmelon. Jeg har boet rigtig, rigtig mange år i Sydeuropa, så jeg har efterhånden fundet ud af, hvad der virker og hvad der ikke virker. Det første, som du skal vælge, det er selvfølgelig, at den er økologisk. Det har noget at gøre med, at vandmelonerne de ligger oven på jorden, det vil sige, at alt, hvad vi sprøjter med, der er den her tynde membran, som de har. Det bliver meget let optaget og kommer ind i vandmelonen, så du skal sørge for, at du vælger en, som er økologisk, altså ikke sprøjtet. Så skal du sørge for, at du vælger en fra Europa. De vandmeloner, som vi kan få fra Kina og fra USA, der bliver der anvendt et specifikt væksthormon, som gør, at de vokser så kæmpestore på ingen tid. Men problemet med dem er, at det går ind i vandmelonen. Det er dem, som du kan se, når du skærer dem op. Så er der hvide kerner indeni. Det er simpelthen, fordi den har ikke haft nok tid til at blive voksen. Og så vil du også kunne se, at kødet ligesom sprækker. Det er igen et tegn på, at ligesom den har fået strækmærker indeni, så den har fået væksthormon, som er super uhensigtsmæssig for dig. Så skal du vælge en, som er sådan lidt mat i farven. Og igen, så er det noget at gøre, hvis du vælger en, der er blank i farven, så er den ung, og så er der blevet brugt væksthormon. Hvor hvis den er sådan lidt mat i farven som den her, så er den rigtig fin. Og så skal du kigge efter, at i toppen, at den ikke er grøn. Og det samme der, hvor stilken den er, at der skal den være tør. Det vil sige, at igen, at det er en, som har fået lov til at vokse, til den er klar og til at blive spist. Og den sidste ting, som du skal vælge, det er, at du skal kunne se den mærke på den der, hvor den har ligget på jorden og vokset. Og det er sådan, at du egentlig kan se, at det er den rette vandmelon. Så kan du også banke på den og høre, hvordan den siger, og den skal lyde sådan her. Hvis den lyder mørk i lyden, så har den højst sandsynligt fået væksthormon, og så vil du opleve, at den har strækmærker indeni, altså at kødet er gået i stykker indeni, og det er gået for hurtigt. Og så er der ligesom huller inde i den, og det er det, som giver den mørke lyd. Den her, den kan du høre, den er rigtig god fast. Vandmelon er super god, fordi det er sådan en blanding af en frugt og en grøntsag. Der er mere lykopen i den her, end du har i tomater, hvilket er super godt for dit blod. Og så væsker den jo rigtig godt. Den er også med til at køle kroppen, så hvis det er meget varmt udenfor, så er det super godt at spise vandmelon. Så spis du bare løs. Du kan lave nogle lækre salater, enten putte det i smoothie sammen med rødbeder og gulerod, eller du kan lave salater, hvis du spiser ost. Altså for eksempel, så kan du lave en salat med vandmelon og fårefeta. Der findes også en vegansk feta, som også er rigtig god, som du kan lave, så du får sådan en forfriskende salat. Så det var lige lidt kort om vandmelon.